Så er det blevet lørdag. Ja, nu skal jeg lige vende mig til, at jeg skal holde kameraet helt i udstrækt arm, fordi at i dag så bruger jeg det kamera, som jeg ikke plejer at bruge, som har lidt anderledes zoom end det andet kamera. Ja, den er lidt trælsigt, men det er det, når jeg gør ved. Ja. Og ja, jeg er lige ved at lave lidt plads herinde i den her værksted, fordi at jeg skal lave testfilm nu her om lidt. Ja. Men nu vil jeg lige starte med at sige velkommen til de sidste nye abonnenter. Ja, der er der lige kommet bare 2-3 stykker. Måske på grund af opfordringen på filmen i går. Ja. Og tak til alle jer, som har skrevet nogle rigtig brugbare kommentarer til filmen, som jeg også lavede i går. Ja. Og så har jeg så fundet ud af, at de der testfilm, som jeg går og laver, rammer sådan set rimelig godt, i hvert fald ifølge de kommentarer, som er kommet med, at man synes, at længden af dem er god nok, og også at det, som jeg siger og viser og gør og alt muligt andet på de der film, der er fint. Ja. Og det er rigtig super godt, dejligt, huel gur, ja, at få sådan noget feedback, fordi at nogle gange, så kan man godt gå og stige sig blind på nogle sjove ting og sager, som man går og roder med, og så synes, det er det i orden, det der. Så når så kommer nogle andre, nogen der kigger på, så siger de, hvad er det for en skrammel, du går og bækker sig sammen, da? Ja. Og som jeg sagde lige før, ja, nu er jeg væk og klar til en testfilm. Og hvor meget mere jeg lige roder med på den her film i dag, det ved jeg ikke helt nu, fordi at nu er det gået ligesom det plejer at gøre næsten, at nu er klokken blevet 1, inden jeg er kommet i gang her ved værkstedet. Ja. Så har jeg lige fundet noget genbrugspap frem igen. Og grunden til, at jeg gemte nogle af de her stykker pap her fra det der nyhedsværveri, hvis jeg skal skære i det her skrammel her, det er det trælste her. Det er, at ja, de her stykker pap her, de er rigtig dejlige anvendelige. Til når man skal lave skill-testfilm. Ja. Nu ser der sådan ud herinde i værkstedet, ja, fordi nu er jeg færdig med at lave min test af et nyt stykke skill-el-værktøj. Ja, og nu er klokken ved at være næsten 4, så det kunne godt være, at jeg lige skulle tage noget at spise der. Ja, jeg er også ved at være sulten. Og så bagefter, så skal jeg så lige det ene med mig selv om, hvad jeg så skal give mig til at pille med. Ja. Så fik jeg lige noget at spise da. Ja. Og nu er jeg så lige pludselig begyndt at rode med en ting, som overhovedet ikke var meningen. Fordi nu har jeg en bord her. Ligger der en hel samling af de der brædder der, som jeg høvlede. Det her, hvor jeg lavede den ene af de der gavepapirsholder, hvor den anden stadigvæk ligger der. Han er ikke blevet samlet endnu. Fordi at jeg har lige pludselig fået sådan en ubændelig lyst til bare sådan, måske for sjov skyld, lige at lave en trækasse, ja. Og nu har jeg så en masse brædder til at lægge, som er høvlet. Godt nok kun på tre af siderne, men det er jo fint nok. Så nu skal jeg lige se, om jeg kan nå at knalde sådan en sammen, inden jeg skal have aftensmad. Ja. Come on.
Det er det med en trækasse, der vil noget, den her. Og i betragtning af, hvor kort tid det tog mig for at lave den, så blev det faktisk egentlig rimelig godt. Der er lidt skønhedsfejl, sådan hist og pist, men nu tog jeg bare lige nogle af de breje, der lige var på hylde, så bare lige sådan hurtigt. Og til det, at jeg regnede med, at jeg skulle bruge den til, der er det jo vældig fint det her. Og klokken den er faktisk kun 10 minutter over 6 nu. Ja, og der er ikke nogen, der har stået og råbt efter, men vi skal have aftensmag. Så det var sådan set meget godt. Det var det for i dag. Bonusklip, ja. Nu ved jeg så ikke status lige nu, men nu hvis min YouTube-kanal stadigvæk er over 2.000 abonnenter lige nu, så er der måske nogen, der tænker, hvad kommer den der spændende film snart? Den er på vej, ja. Jeg har ikke lige lavet den endnu, fordi at, jeg er ikke lige helt klar med det sidste, som jeg skal snakke om på den der film der. Ja. Og nu plejer det så også at hoppe op og ned nogle gange med, hvor mange abonnenter der er på min YouTube-kanal, fordi at faktisk i går aften så jeg lige på et tidspunkt, der var den op på 2.000 abonnenter, og så lige pludselig så den ned på 1.998. Ja. Men I kan jo så stadigvæk glæde jer til den der film, og det er stadigvæk ikke forbudt at abonnere på min YouTube-kanal. Og så kan I jo så også lige glæde jer til den der testfilm, når den kommer, som jeg lige lavede her i dag. Ja. Det bliver måske i morgen, den kommer. Ja.